Mogens Jensen er indlagt i isolation på et af Region Hovedstadens hospitaler, da der er fare for, at han kan smitte andre patienter på hospitalet. Derfor er han i isolation. Noget han er mere end vant til. Faktisk vil han sige, at der er flere fordele end begrænsninger i, at han ikke må forlade stuen. Det er mange år siden, jeg har prøvet andet. Siden 2013 i februar har jeg hver gang, jeg var indlagt, været i isolation. Og jeg tror nok, jeg vil foretrække det. Nu er der jo venlige folk, som har installeret fjernsyn. Og tænk, hvis vi lå fire herinde, som skulle finde ud af, hvad fjernsynet skulle vise. Jeg har det slukket det meste af tiden, fordi jeg godt lide at læse bøger, og så hører jeg radio. Og jeg behøver ikke øresnegle, fordi det forstyrrer ikke andre. Mogens Jensen har hver anden dag besøg af sin hustru, som sørger for, at han har rigelig læsestof fra det lokale bibliotek. Og for Mogens Jensen er det nok kimen til, at han kan overleve i isolation. Der er ikke nogen, der snorker ud over mig selv. Det har jeg fået at vide her til morgen, jeg snorker om natten. Men altså, der er ikke andre, der snorker herinde om natten. Altså, jeg synes, det er lettest at finde på gode ting eller positive ting ved det. Men grunden til, at jeg er isoleret, er selvfølgelig, at jeg har et eller andet. Det er sådan ESBL-bakterie, som gør, at jeg ikke bare kan gå ud. For eksempel gå ud og hente et eller andet, jeg kunne tænke mig. Eller gå ud og snakke med nogen på en anden stue. Mogens Jensen kan få besøg af stort set alle. Og de skal ikke tage specielle hensyn. Andet end god håndhygiejne. Men Mogens er meget opmærksom på, at han ikke vil smitte andre, når de kommer på besøg. Derfor har han selv taget ekstra forholdsregler. De besøg, jeg får, også gamle venner, kommer bare, sidder. Jeg siger, at de skal ikke give mig hånd, og de skal ikke give mig kram og sådan noget. Så de sidder, og vi snakker, og de går igen. Husker at spritte hænder. Det lægger de vi alle sammen væk på. Så i den forstand er der ikke nogen grænser eller barriere. Når man nu er erfaren isolationspatient, hvordan forbereder man sig så til isolation? Radio plus forlængerledning. Du kan se, jeg har en lang ledning med, for jeg ved, hvordan det er. Så jeg kan komme til at høre radio, og så tager jeg et par bøger med. Det var egentlig det, jeg forbereder mest. Skal man forberede sig mentalt på at... Jeg skal ikke, synes jeg. I hvert fald ikke på at komme i enestue. Overhovedet ikke. Som sagt, hvis jeg lægger tingene sammen, så er fordelene ved at have en enestue, de er flere end bagdelene. Ja. Men uden hustruen ville det være svært for Mogens Jensen at klare det hele. Nej, tak skal du have, Tina. Hun er god. Og det er jo hende, som laver alle de der sygeplejerske ting derhjemme, når jeg er derhjemme. Hun er ubetalelig. Uden hende, så var der vist ikke nogen mig.